Et andet lille hyggeligt trick, man kan lave med sin hund, nu bruger vi jo det her placeboard, det er også at et recall. Det kan altså betale sig at komme tilbage. Altså recall eller et indkald, kald det hvad du vil. Ikke? Nu tager jeg en godbid her. Så holder jeg hende lige i halsbåndet, så jeg er sikker på, at hun ikke render. Og det er også sådan, man starter. Selvom hun godt kan 50-50, så kan hun godt blive. Og 50-50, så render hun. Så derfor holder jeg hende i halsbåndet. Indtil, jeg holder ikke stramt her, jeg holder det bare. Så siger jeg, bliv. Så tager den her godbid, smider den derud. Der er en meter ud, halvanden. Jeg skal lige have hende til at kigge på mig. Søger. Kan jeg se, så klikker jeg, og hun kommer hen og sætter sig på sit tæppe, eller i sin kurve. Ikke? Det er også en måde at få hunden, hvor skal den være henne i det her tilfælde. Ikke? Nu kan jeg se, nu går jeg på den anden side. Det vil sige, jeg går lige om på den anden side af hende. Det vil sige, det er et fuldstændigt spejlbillede nu for hende. Og fordi hun arbejder altså i billeder. Vi gør det samme. Sæt. Jeg holder hende lige. Sådan der. Jeg tager godbiden her. Kaster den ud. Den er ikke særlig langt væk. Søger. Og hun går hen på den modsatte side af mig. Altså nu på venstre side. Lad os huske. Og før på højre side. Så det, der er væsentligt for hende, det er jo tæppet, altså placeboardet, eller sin kurve. Kald det, hvad du vil, ikke? Vi vælger at kalde det kurve. Og for at strække den med hende i tiden, at hun kan sidde der længe, så viser man godbiden lige er der. Hun kigger på en. Jeg tager godbiden ned. I kan se her, der gnaver hun sådan lidt i den. Sådan kæmper lidt for at få den. Og det er et spørgsmål om at strække tiden i, at du skal sidde der længe, skat. Du skal sidde der lige så længe, at det kan betale sig. Jeg tager igen og holder lige halsbåndet, og siger, bliv til hende, kaster den lidt længere væk den her gang. Søger. Og det er en god leg for hunden. Og det er recall, husk det. Og du skal ikke sige søge igen, så længe hun ikke spørger dig. Hun er lige ved at være der. Hvis hun kigger op på mig, så kan jeg godt sige ordet igen. Ellers så gider jeg ikke sige ordet, fordi hun har altså en næse, der er millioner gange bedre end vores. Hun ved godt, den er der. Hun skal bare lige finde den. Det der, det er jo det, de bliver trætte af. Altså ikke trætte på den kedelige måde, men trætte på den gode måde. Hun går lige, den er lige bagved hende. Nu står hun ovenpå den. Hvis I ikke kan se den. Går hun for langt, det har hun fundet ud af. Der ligger den. Der. Lige ved ørerne, lige ved foden. Lige mellem hendes bagben. Interessant, ikke? Den ligger bare på jorden. Der. Så klikker jeg. Fordi vi har gjort klikket fantastisk. Hun kommer hjem. Jeg tager et recall. Hun får den der. Og jeg siger til hende. Kom, skat. Ja, kom. Kom hjem. Kom så. Ja, kom så. Sådan. Ja, kom så. Jeg skal lige låse den her, så ikke den kører. Kom nu og leger. Det er også fint nok. Det, der ligger i det. Jeg siger jo, nej, jeg skal bare være på det her placeboard. Det kan betale sig. Men prøv at høre. Det der, det bliver et vanvittigt godt indkald på jeres hund. Det her med, bliv her, skat. Ud og lede. Og nu kunne I se, hvor meget hun skulle lede efter den, fordi der var blade og sådan noget. Ikke? Men hun bliver ved, hun er også en jagthund, så hun er ihærdig. Men det handler om, det er ikke selve jagten. Det er ikke selve det der med at finde den og søge det. Det, der er det væsentlige i den her opgave, det er, at hun kommer hjem igen. Altså kommer hjem og sætter sig på sit tæppe, eller sin kurve, eller sit placeboard. Nu går hun så rundt og ser, om hun kan få noget, der er gratis. Ikke? Altså nogen, om der bare skulle være noget, det er der ikke. Men det var bare det. Det var bare, hvordan kan vi lave indkald med vores hund også? Og det kan vi gøre sådan. Og prøv at se, hun gik hun hen og ledte og alt muligt andet. Hvis hun sætter sig ned nu, jeg kigger med vilje ikke på hende, for ikke at invitere hende til noget, fordi så må hun sætte sig. Jeg kan godt tænke mig, at hun satte sig, uden at jeg kiggede på hende. Og jeg kigger altså ikke på hende. Hvis hun gør det, så får hun selvfølgelig en godbid. Det er klart. Det gjorde hun så ikke. Men måden at få hende til at gøre det på, det er, hvis jeg bare havde kigget på hende, og så lige taget hånden op, så ville hun have sat sig. Men jeg vil gerne videre, at hun tænker selv, og siger, jeg gør det af mig selv. Fordi det er der, at jeres hund, hvor den sætter sig på den lange bane,
Ellers så skal du altid fortælle din hund, hvad den skal foretage sig. Og det er jo ikke meningen. Det er jo rent faktisk meningen, at vi skal lære vores hund at kontrollere sig selv. Altså, hvordan skal jeg navigere? Hvordan skal jeg gøre? Og det er vores pligt at vise hunden det, men det er hunden, der skal lære at gøre det egentlig. Forsøg hun igen. Jeg prøver lige at vente og se, om det er, at hun gør noget, ikke? Altså, kommer hen og sætter sig. Det er et nyt tæppe, det der i øvrigt derovre. Vi har aldrig trænet med det her før. Altså, det tæppe. Det har været et andet tæppe, der er blevet brugt. Derfor snuser hun så meget på det, ligesom, af hver dag. Nå, men det gør hun ikke. Men det betyder jo ikke, at der er, at vi ikke kan komme derhen. For det kan vi godt. Jo mere vi træner det, jo federe bliver det. Jo nemmere er det for hunden. Hun søger jo hele tiden, når hun kigger op. Kigger hun på mine hænder, på mine øjne. Hvad gør jeg? Og hvad gør jeg ikke? Så det var ønskværdigt, at hun gik op på tæppet og egentlig bare satte sig. Men jeg gider egentlig ikke at bede hende om det, fordi det er der finder du også ud af, hvor langt er hun, og hvor langt er hun ikke. Og det er fair nok. Så det er okay. Men lav et indkald på den måde, så får du verdens fedeste hund. På den rolige måde. Husk det. Fordi der findes mange andre måder, du også kan gøre det på. Du kan også bare kaste sådan en bedefrisbee, og så løber hunden ud efter den. Og så kommer den tilbage, og så smider den frisbeen, og så skal den bide i en anden en. Og du holder frisbeen sådan, og hunden bliver snoret rundt, som om du holdt et barn, og benene flagrer rundt i luften og ned igen. Prøv at, så laver du bare en totalt stresset hund. Men det er også en måde at lave indkald på at sige, det er fantastisk at være nærheden af dig. Men så foregår alt sådan her. Tjuhaj, vilde dyr. Og det er ikke det, vi gider. Vi gider godt. Der var der skat. Skal der ske noget? Der kommer hun hen og satte sig. Kan du se det? Det var egentlig meget fedt. Det får hun selvfølgelig for. Og nu gjorde hun det. Det var ikke, fordi jeg bad hende om det. Nu gjorde hun det, som jeg egentlig ønskede. Og det, bortset fra, at jeg lige flippede ud, ikke? Det var godt skat. Men det her, det er ved at gøre det på den rolige måde. Så lav det indkald sådan. Så får en rolig hund. Og ensom, der går videre. Det er godt skat. Så, vi ses derude. Vi kører en tur. Skal du op? Det skulle du ikke. Kom.